Jeg hedder Dan Junger. Jeg har et lille firma, der hedder Bunde og Junger Arkitekter. Og så er jeg husarkitekt på det nye Carlsberg Bibliotek. Tankerne bag min arkitektur, eller tankerne bag den nye radiator, der er kommet ind i vinterhaven på det nye Carlsberg Bibliotek, er, at den skal hænge sammen med det eksisterende, altså hænge sammen med vinterhavens eksisterende arkitektur, og være noget særligt. Og da vi lavede den, så vi har jo fjernet et andet værn, der var i forvejen, som var et meget simpelt minimalistisk værn. Og nu har vi så kommet ind med en radiatorløsning, som minder mere om et værn, som balyster på en balkon eller lignende. Og det er meget gjort ud fra de skitser, jeg har fundet i bibliotekets samling fra vinterhaven, hvor der oprindeligt har tænkt sig, at det var marmorbalyster med rækværk, der var på de forkanter, hvor der nu står radiator. Så det har været udgangspunktet. Og så har vi så fundet, hovedværdsradiator, som vi så har brugt en modificeret udgave til at gøre det med. Jamen jeg synes, det er vigtigt, når man, lad mig hellere sige, hvad min grundlæggende filosofi er, når man går ind i et gammelt hus, at man skal gøre det med respekt for stedet. Når man så skal tilføre nye elementer som radiatorer, et sted som det her, så er det vigtigt, at man ikke tager magten ved at sætte noget forkert op. Det er vigtigt, at detaljeringen er den samme, som man havde i 1906, da huset stod færdigt. Og det svinger med det eksisterende, at proportionerne går op med det eksisterende osv. Jamen det er en standardradiator, de har leveret, som vi har fået modificeret på en måde, at det er jo en lamelradiator, hvor vi har presset lamellerne maksimalt fra hinanden, så radiatoren står åben, eller opleves som værende åben. Samtidig med den i også kan levere den effekt, der er brug for, ellers er det omsonst. Og så har vi fået skjult, alle tilslutninger, som er de ben, der er indstøbt i gulvet, så man ikke kan se, at det er en radiator, medmindre man ved det. Og så har vi tilført en håndliste på toppen, som giver den eksklusivitet, som stedet her oser af i forvejen. Udvalget oplever jeg er med på en leg, hvor man udvikler videre på produkterne. Derfor udvalget, vil jeg sige.